Uanset, så tillykke med det. Nej, det er jo flot, jo. Vi er også bare mega nervøse. Nej, det er jo en fin karakter. Du har fået instruktioner. Det er i hvert fald masser af huer derinde, kan jeg se. Den er flot. Du har prøvet den før? Nej, jeg har du ikke det? Nej, jeg har så er det heldigt. Jeg har prøvet det. Okay. Det er en lille tradition. Det er jo ikke. Det er jo ikke. Nej. Så gymnasiet. Det er Oh, det er flot, det der. Jeg er dum. Så var vi helt inde på hatten der. Ja, det er fint. Klar, ja, klar. Og jeg filmer. Skål og tillykke, Emma. Du må godt skænke lidt op til mig og mig. Ja. Så kære, det bruger det som undskyld, jeg siger, det er fordi det ikke må blæse væk, jo. Bare. Det er jo levende billeder, det her. Det er jo noget helt andet. Sådan. Fint. Tak for det. Ja, held og lykke. Det skønner jeg lidt nu, eller sådan, fordi der er ikke ret meget mere strøm på batteriet. Ja, det er faktisk lidt for mørkt. Skal vi have flaget med over det danske flag? Det er jo simpelthen så smukt. Ej, men. Skal vi se, om vi kan se de der bider hakker, eller hvad? Jo, jeg tror faktisk godt, man kan se dem på kameraet. Ja, hvem har lavet det store der? Nå,
Jeg må bare nøjes med at se på videoen, hvor god maden er, for jeg får ikke lov til at spise den. Jamen, det er det ikke. Det er meget varieret alligevel, kan jeg se. Det her, det er vel kold mule jo, ikke? Kold mule. Det var det, du skulle have. Kold mule. Kold mule, ja. Og hvad var det der for noget? Det er skaldyrs sauté. Okay. Rita, hvad er det, hun spiser der? Det er noget med andebryst. Ja, det er altså bare super godt. Og i blåbærsovs. Det er sådan, at jeg har været ude med gaffel, der ligger helt sammen. Jeg tror, han tager det.